Skole i morgen er en ny bevægelse, som vil ændre skolen nedefra. 15. marts 2024 skabtes fundamentet ved et skolelaboratorium. Jeg hedder Magnus, og vi bliver nok lige nødt til at være lidt ærlige omkring vores skoledagførelse. Fordi det bliver tit virkelig kedeligt. Og det problem, jeg ofte ser på skolen, det er, at vi oplever en skole, der er så langt fra den virkelighed, vi lever i. Vi kan simpelthen ikke se en kobling til den virkelige verden. Fællesskab er udfordret, det gør også, at altså mange af de andre ting i skolen, altså både undervisning og altså frikvarter, det hele bliver udfordret, hvis vi ikke har et stærkt nok fællesskab. Så altså det går ud over, hvis man ikke tør at sige noget i undervisningen, eller man ikke har nogen at være sammen i frikvarteret. Det går ud over hele ens skolegang. Elever, pædagoger, lærere og forskere er frustrerede. Når lærere og pædagoger lykkes i dag, så lykkes de for mig at se på trods. Det er næsten ikke til at bære. Hvor meget lys, der bliver slukket i øjnene undervejs, og hos rigtig mange af børnene, hvor meget de har lyst til at give det hele fingeren. Og ofte, når lejligheden byder sig, så gemmer de sig. Skolen skal være mere håndgribelig og vedkommende, men hvordan? Der er mange veje at gå. Børn er super optaget af at bruge hænderne, og de er super optaget af, at de ved, at vi lærer på den måde. Så derfor søger de det. Og det skal vi give dem lov til, at få materiale og genstande mellem hænderne. Undervisning er ikke underholdning, men det skal være fængende. Hvad fanger elever i skolen? Vi skal have skolen til at være sjov. Det skal jo være sjovt, for at vi gider at lære. Det skal være sjovt og vedkommende og spændende og nærværende og engagerende at være i skole. Og der er nogle ting, vi har gjort i mange, mange, mange år, uden nogen egentlig rigtig ved, hvorfor længere, tror jeg. Som ikke virker mere. Vi skal huske, noget af det, der spænder størst ben, er skemaet, men der var ikke en naturlov, der sagde, at skemaet skulle begrænse børns engagement og lægge op til, at børn skal lære det samme mange børn på samme tid. Og at vi bryder dagen op i så små bidder, at vi for eksempel ikke kan nå både fordybelsen, plads til kropsligheden og heller ikke kan nå ud i naturen. Det er en kæmpe udfordring, når man taler med børn, noget af det, de drømmer mest om, så er det at være udenfor. Men det er der sjældent tid til, fordi vi skal hele tiden nå tilbage. Jeg hopper herover. Du hopper hen til værkstedsrummet. Jeg er ikke så glad for at male, men jeg synes, det er meget sjovt at prøve det lidt og prøve at lave nogle mærkelige madretter, som jeg aldrig har tænkt, jeg kunne prøve. Ja. Ja. Tak. Vi har et ansvar som voksne, som arbejder ind i skolen, til at være med til at lytte på de her børn og unge for, hvad er det, der gør deres skole god. Og jeg kan fornemme, at vi er i en brydningstid nu, hvor vi står over for at lytte meget mere til, hvad det er, børn og unge gerne vil have i deres skole, og at skole kan laves på mange måder. Og vi ser også, at skolen bliver sat mere fri i forhold til regeringen. Og alle de her ting, som der kommer ud af det, der er i dag, det er bare starten på noget, der sker i morgen. Det, jeg er optaget af, det er, at skolen bevæger sig i retning af at være mere praktisk og være mere konkret og mere materiel. Vi står faktisk i en situation, hvor børn føler, at de laver det samme i alle fag. Og det betyder jo, at fagenes identitet begynder at forsvinde. Fordi vi faktisk ikke kan kende forskel på madkundskab, idræt og historie. Og det hele er blevet til nogle, undskyld mig, sådan lidt Google-processer, hvor man skal google, finde viden, samle det i dokumenter, som man så skal have rettet. Da jeg kom ud i foyeren tidligere i dag, da alle eleverne var kommet, så var jeg lige ved at vræle. For det var så fedt at se 300-400 unge mennesker komme herind for at få lov til at være med til at fortælle om, hvordan skole i morgen skal se ud. I dag så er der også blevet snakket om ny didaktik, og hvad er egentlig det nye? Den gamle viden, den skal fornyes i en forståelse af fællesskabets betydning, af hvordan vi får skabt nogle vier inde i undervisningen. Det er noget af det, som ny didaktik indeholder. Når eleverne de er med til at afholde forældremøder, så opstår der en meget stærk fællesskabsfølelse. Vi får nogle forældre til at gå mere op i at komme til forældremøder. Vi får nogle elever, der får lyst til at vise, hvad det er, de lærer hver dag. Energien i et rum med elever, der afholder forældremøder, er helt anderledes, end når det kun er lærerne og forældrene, der er til stede. Når eleverne kommer på banen, så sker der bare noget andet. Og der sker også noget fællesskab omkring
det der med, at alle har det godt. Altså ligesom om, at man går op i, at alle skal have det godt, og det bliver rigtig interessante samtaler, der kommer på banen, fordi det er eleverne, der helt personligt giver udtryk for, hvad synes de, der skal til for at have et godt klassemiljø, og det vil de gerne inddrage deres forældre i. Eleverne skal gå fra at være modtagere til medskabere af undervisningen. Se mere på skoleimorgen.dk.